Vort kontor er, man kan sige, etableret på. Jeg har en baggrund 16 år som direktør og partner i Henning Larsen Architects, og valgte så i 2006 at etablere eget kontor ud fra den tankegang og ligesom lade, man kan sige, en bærekraftig holdning være det, som kunne bære det videre. Og Green Lighthouse var et af de første projekter, som vi fik op at stå for 5 år siden. Og siden har vi gennemført en lang række projekter, som alle sammen har det til fælles, at de har en markant og så stærk, som man nu kan gøre den profil. Langt de fleste af vores projekter, mere end 80%, har faktisk miljø- og energimål, som går langt længere end det, som er lovkrav. Vi har mange projekter, som er nær 0. Vi har flere projekter, som er 0. Vi har flere projekter, som er plus. Så vi forsøger at lade det gennemsyre, man kan sige, alle projekterne. Det her er en idrætshal midt i København, lige ved Operaen, som er et nært 0 projekt. Og også i Sverige, hvor vi har en stor del af vores omsætning, har vi også lavet en del projekter, som har stærke grønne profiler. Her er et parkeringshus, som opsamler regnvand, som har solceller til at dække sit energiforbrug, som er baseret på naturlig ventilation, og som også har en grøn facade, og dermed, det her det er faktisk taget lige da det var færdigbygget for 4 måneder siden, og nu er det allerede endnu mere grønt og frodigt, end det er her. En idrætsklub oppe i nord for København, krydstogtterminaler, et boligprojekt osv. Niels Bohr bygningen, som holder på at blive bygget i København, som er en af de laboratoriebygninger, det er højprofileret forskning, en af de laboratoriebygninger i Danmark, som har det laveste energiforbrug, og det er vældig toft, når man snakker labbyg, fordi der jo ligesom bruges afsindige mængder energi, men der er det faktisk lykkes at halvere energimængden. Og det samme gælder for UCC, som er lærer- og pædagoguddannelsen i København, som vi også holder på med at bygge nu. Det, som er interessant, når man skal bygge eller forsøge at anvende den viden og den teknologi og den erfaring, vi har, det er jo, at kvaliteten, kan man sige, arkitektonisk kvalitet, handler jo om summen af alle kvaliteter i et byggeri. Men hvor resultatet, kan man sige, bliver større end den egentlige sum af delene til sammen. Det synes vi er noget af det, som er allermest vigtigt. Så i selve den modstand, vi skal overkomme i forhold til sted og program og bygherrens ønsker og alt muligt andet, selve det at overkomme det, ligger der jo et vældig vigtigt udviklingsbrændstof i, og det gælder også, når vi snakker om at bygge bæredkraftigt. Så er det jo bare en naturlig integreret del af arkitektonisk kvalitet. Det er jo ikke et add-on eller et vi har fået på skuldrene. Det er jo bare en forudsætning, som vi har et ansvar for at tage på os, og som der i virkeligheden ligger et fantastisk brændstof i, når det handler om at skabe arkitektonisk kvalitet. Og det, som er rigtig vigtigt, det er selvfølgelig, at arkitektur skal skabe kulturel værdi. Arkitektur er ikke baseret på at være lavenergi eller miljørigtigt. Det afgørende for arkitektur er selvfølgelig, at det skaber nogle rammer for det samfund, vi gerne vil have, og at det fremmer de elementer af en social værdi, som vi gerne vil have, et samfund skal være bygget på. Det er selvfølgelig det aller vigtigste, og det kræver, at man tænker på det som en holistisk tankegang, hvor bærekraft selvfølgelig handler om andet end isolering og solceller og hvad ved jeg, af bæredkraftige tiltag, man i øvrigt kan lægge på. Men det er klart, hvis man lægger den på sig og ligesom siger, okay, hvis vi bare laver arkitektonisk kvalitet, så bliver det stående længe, fordi det ligesom har en kulturel værdi. Og det er selvfølgelig naturligvis i sig selv bærekraftigt. Men det kan jo også blive en sovepude, hvor man ligesom siger, okay, så gør vi bare det, vi har gjort hele tiden, og så behøver vi ikke at gøre mere. Og selvfølgelig behøver vi at gøre mere. Arkitektur har altid, siden tidernes morgen, udnyttet regionale forskelle, kunnet optimere situationer i forhold til, om man byggede i et koldt område, som her i Norge, eller om man skulle bygge i det sydlige Europa, så handler det jo altid om at tage vare på de
forudsætninger, der er til stede der, hvor man bygger. Og det medfører selvfølgelig, at vi skal arbejde med et integreret design, hvor teknologi og en arkitektonisk ambition og æstetisk ambition og et etisk ambition ligesom arbejder sammen i en holistisk tænkning. Og det er det, vi skal, man kan sige, næsten genlære, som vi har gjort det. Man kan sige, det handler om at gøre alle dele af byggeriet ikke bare æstetiske, men også performative ud fra en eller anden ambition om, hvad det skal opnå, også på energi og miljø og indeklima-siden. Og et af de typiske elementer, i virkeligheden kan man sige det her for facader og for vinduer og for alting, men et af de typiske elementer, som ofte går igen i vores byggerier, det er det, man kunne kalde det performative tag, som jo ligesom er en væsentlig kilde til dagslys, til at optimere til forskellige typer af energitilførsler. Det kan være solpaneler, det kan være solceller, det kan være naturlig ventilation, det ligesom driver. Så det at lade formen af selve bygningen ligesom være en integreret del i det, som er den bærekraftige profil, er selvfølgelig helt afgørende og logisk, og i virkeligheden interessant ud fra en arkitektonisk vinkel. Det første projekt, jeg vil tale om her, det er et miljøcenter, der ligger i Nordhavn. København udvider sig med en helt ny stadsdel, Nordhavn, og der kører man alle de mængder, man graver op fra det nye metroprojekt ud, og al den jord skal analyseres og håndteres, og det bliver gjort i det her center. Bygningen er et nulenergibyggeri af gode grunde, fordi det ligger på et sted, hvor der ikke er nogen infrastruktur. Vi har the grid i form af strøm, el med derud, men ellers er det fuldstændig i princippet off-grid. Så ligger der et lille naturområde, selvom hele området er artificielt, som har gjort, at vi ligesom gerne vil integrere bygningen i det område, netop for at sige, når hele den her nye bydel bygges op, så bevarer vi det her hus, fordi det ligger i en relevant position, og dermed ikke skal rives ned igen, som ellers var bygherrens tanke. I det indre er det råt bygget op med man kan sige low carbon concrete, og det er træ og så videre. Vældig mye baseret på en høj dagslysfaktor. Og man kan sige et generelt energikoncept, som ligesom tager alle de elementer op, man nu kan i forhold til jordvarme og solceller, solpaneler, som lader jordvarmeanlægget op, et højt dagslysniveau, høje isoleringsniveauer osv. osv. Og selvfølgelig solcellerne på taket, som leverer den elproduktion, som skal til for at køre huset. Et andet eksempel, som arbejder med en lidt anden strategi, er et hus, som vi også kalder Campus in the Box, som ligger på Danmarks Tekniske Universitet, nord for København. Og det er i princippet bygget op som et indre rum bestående af 8 tårne, og de 8 tårne er så forbundet af indre gangbroer, og så er der i princippet lagt en skal rundt om det her. Det vil sige, at vi har fået et hus, som er kompakt og komprimeret, når det opleves udefra, men varieret og oplevelsesrigt, når man går rundt i det indeni. Så inde i huset har vi plantet, jeg tror det er 26 store træer, 8 meter høje store træer, og så er alle de sociale zoner i huset, de er baseret på 100% naturlig ventilation, mens alle kontorområderne i huset, de er baseret på naturlig ventilation, men med varmegenvinding. Det håber jeg giver mening på norsk. Fordi det, der jo ofte er pointen med naturlig ventilation, så kører vi hybrid, det vil sige om vinteren, så kører vi et traditionelt mekanisk ventilationssystem, men på sommertid kører vi så naturlig ventilation. Så det, vi har forsøgt i det her hus, det er at ligesom integrere de to systemer, så vi faktisk kan have en varmegenvinding på den naturlige ventilation, ved at have en varmeveksler, der kører med en meget, meget langsom hastighed, og dermed væskekobler tilbage til, det bliver lidt teknisk det her, men så man faktisk kan tage ud energien af den her luft, selvom det er drevet af naturlig ventilation. Det er et forskningsprojekt, som DTU selv har drevet. Her kan I se planen med undervisnings- og et læringsmiljø i stueetagen, åbne læringszoner, lukkede læringszoner
og så kontorerne op gennem de her 8 tårne. Det har givet et fantastisk hus, og faktisk det mest populære blandt studenterne og forskerne, det mest populære hus overhovedet på DTU, som har 12.000 studerende, så det siger en del. Fordi det giver et miljø, hvor de her træer også bidrager til, at huset ligesom kan ånde, og det bidrager til fugtigheden, det bidrager til, der er endda insekter derinde. Om de her træer får forskellige svampeangreb og så videre, så har man sådan en lille emergency box med mariehøns, hvad hedder det på små røde med hvide prikker. Yes. Så lukker man dem ud, så man kan sige, det at forsøge at skabe et indre klima, som i virkeligheden mimer eller kopierer det klima, vi har udenfor, det tror vi også på er en tanke, en væsentlig tanke i forhold til huse. Det, der jo ofte sker med energirigtige huse, det er jo, at de med tiden kan få et lidt svagt indeklima, så vi tror, det er vældig vigtigt at tage de her ting op. Så der har vi den her, oppe på toppen, der har vi sådan en wind cowl, hvis I kender fra amerikanske ladebygninger, sådan landbrugsbygninger i USA, så har de sådan en wind cowl, der står på toppen. Det er faktisk det, som driver vores ventilationsanlæg, og så tager vi luften ind og igennem flere 100 meter kanal. Det kender I også, det er der også eksempler på i Norge, ved jeg. Så vi forvarmer eller forkøler luften, og så op igennem systemet, og når den kommer herop, så tager vi energien ud af luften og pumper den tilbage til startpunktet og overfører energien til den nye luft. Og det har ligesom givet, at vi faktisk kun skal varme luften op, selv vi testede det i februar måned i 9 graders frost ude, og der skulle vi kun varme luften op fra 14 grader til 19 grader, før den blev blæst ind. Så der er en voldsom positiv pointe i det her. Et andet eksempel, jeg har taget med, det er en barnehage i nord for København, som er en plusenergi, Danmarks første plusenergi barnehage, og som har en vældig høj ambition om at faktisk sige, ikke nok med, at vi gerne vil være plus i forhold til bygningsdrift. Her vil vi faktisk gerne være plus i forhold til også brugen, altså køkkenet og kopimaskinen og PC'erne på kontoret, og al energi, vi overhovedet bruger, skal være dækket, og så skal vi være plus med 10 kWh per kvadratmeter per år, fordi det betyder, at vi så på en 3-5-årig periode vil være ægte CO2-neutrale. Så vi tog ligesom at sige, at det CO2-footprint, vi har, når vi bygger huset, vi har produceret alle materialerne, og vi har haft selve konstruktionen af at bygge huset er færdig, så har vi ligesom et CO2-load, et CO2-regnskab. Så hvor lang tid er det fornuftigt at bruge, før vi har dækket det ind som et overskud, som huset klarer? Og det lykkes altså på de her 35 år. En lidt svær triangulær, vanskelig hedder det på norsk, vanskelig triangulær grund, hvor vi så har foldet, man kan sige taget, så det vender eksakt sør-yt, som sådan en papirsflyver, som ligesom danner taget over den her barnehage. Selve barnehagen er så tænkt som en lille landsby nærmest, kan man sige, og konstruktionen her gør, at man får en vældig stor variation i rumlighederne, og de går selvfølgelig højt op, så vi får et godt indeklima i alle rum, og har naturlig ventilation, og alle rum er både belyst fra ovenlys, som er jo vældig effektivt, og fra facadevinduer. Tykke vægge, som selvklart jo i moderne, højisoleret lavenergibyggeri bliver nødvendige, men som man selvfølgelig skal tænke ind som en kvalitet, så man kan ligge i vinduerne og få en kvalitet ud af det. Så tagprofilerne her er så nøje afstemt til, at lige præcis den allerlaveste danske vintersol, som kommer ind i 11 grader, den stadigvæk fanger solcellerne og giver en effekt. Og at vi så, når vi har i den sydlige situation, får alt for meget energi ind af de her sydvendte vinduer, at vi så kan solafskærme dem, men så har vi nogen i de andre tagflader, som vender nordud, så vi altid kan sikre et højt dagslysniveau inde i en børnehave. Det er det aller vigtigste for børn, det er selvfølgelig at have et vældig højt dagslysniveau. De børn, som flyttede ind i den her barnehage, de kom fra en gammel barnehage, hvor de havde gået før, og derfor fik
kommunen fik nedsat et forskningsprojekt, hvor man studerede de her børn før, i forhold til sygedage og indlæringsprofiler, de voksnes sygedage osv., og så testede man dem i 2 år, efter de kom ind i den nye børnehave, og helt selvklart selvfølgelig, så styrtdykkede alle sygedagene, læringsprofilen steg. It's all in the heavens. I'm sorry, it's true. Sådan er det. Ude på legepladsen, hedder det vel, der har de så de her boder, siger man vel på norsk, til legeting, som de kan bruge på legepladsen. Men på vintertid, når det er mørkt, så må man cykle med hænderne først, for ellers er der ikke lys inde i dem. Og det handler ligesom om, igen, det er altså små ting at få næste generation til at forstå, at der er en sammenhæng mellem, hvordan vi lever og hvilken adfærd vi har, og så energi. Det sidste projekt, jeg har med, det er selvfølgelig Future Build-projektet i Asker. En barnehage på 1.200 kvadratmeter, tror jeg det er. En konkurrence, som vi var heldige at vinde, og et projekt, som vi har været vældig glade for. Ligger på en fantastisk smuk tomt i Asker, ned til Skistefors-dammen. Sødervendt placering, og rigtig fint, eller ja, søderøst. Delt op i 3 store dobbeltafdelinger, kan man sige, og en administration, som egentlig et vældig enkelt og simpelt koncept optimeret til tomten. Og så på samme måde, som I så med projektet før, altså drømmen om ligesom at danne det her levende, varierede og oplevelsesrige miljø, som de her børn kan lege rundt i, så man ligesom kombinerer rummelige rammer og energi med også en oplevelsesrig arkitektur, der giver noget tilbage. Og så over alle fællesrum og væsentlige rum, der vipper vi så taget op og ligesom giver et flot og smukt ovenlys ned over de her zoner. Og de rummeligheder, de driver så samtidig vores naturlige hybridventilation. Og så giver de jo en helt naturlig platform, altså det her performative tak, for placering af solceller, fordi man kan sige, når man går i plusenergi og går forbi passiv, så slipper man jo ikke for at bruge solceller. Og det synes vi egentlig ikke, der er noget i vejen med. Der har været en trend, og især i Danmark, om at solceller, det var lidt snyd, det var ikke helt fint. Vi skulle ligesom kunne tage det med arkitekturen. Men jeg synes på den anden side også, at vi skal bruge det teknologi, eller de teknologier, som findes til faktisk at optimere og give en højere, man kan sige, livability factor på vores bygninger. Her er det liggepladsen mod syd, og her er det pejsestuen, som er sådan et råt, udendørsagtigt rum, hvor man kan svine og rode. Så det glæder vi os rigtig meget til, og projekteringen er lige gået i gang, og vi ser vældig mye frem til, at det bliver færdigt. Her kan I se det her med ovenlysene, og som driver den naturlige ventilation, at vi får vældig mange kubikmeter luft, så vi kan have en høj luftkvalitet. Masser af dagslys, også for de her, og så gulvvarme og masser af andre pointer i forhold til at bringe os på et plusniveau. Barnehagen er selvfølgelig bygget i træ. Det giver rigtig god mening. CO2-mæssigt er det jo vældig godt. Faktisk et plus, når vi bygger i træ. Vi synes, som I også kan se på andre projekter, det er jo ikke den eneste vej, vi kan gå. Om Kina byggede alt, hvad de nu bygger i træ, så var der ikke noget skov tilbage på jorden. Så derfor bliver vi selvfølgelig nødt til at være smarte og tænke os om i forhold til, hvad det er, vi bygger vores huse af. Men når det gælder små byggerier, hvor vi kan bruge træ, så skal vi selvfølgelig gøre det. Og så er temaet jo i dag, om det lønner sig. Og man kan sige, set for de bygherrer, som vi jobber med, så har vi jo i hvert fald fakta for og evidens for, at det har givet mening for dem at bygge grønt. Altså at de på deres driftregnskab, at de på deres profilering, at de på deres indre miljø har haft et plus ud af det. Det er helt sikkert, så det er jo plus. Og for os selv kan man sige, altså 80% af vores omsætning kommer fra huse. Vi profilerer os på det, og vi er vokset ganske kraftigt på de her år. Så det giver jo i hvert fald mening. Og som vi var lidt omkring mange af de andre i formiddagens program, så er der ingen tvivl om, at for kloden som sådan, fordi vi har et ansvar, så er vi nødt til at tage hånd om det her
uanset om det lønner sig, men hvis vi kan få det til at lønne sig, så klart, så driver det butikken, ellers gør der ikke. Så ja, vi tror på, det lønner sig. Tak. Ja, tusen takk til deg, Mikael Kristensen. Det ser ut som det går an å leve godt av å tegne grønne hus. Jeg var ute på middag sammen i går, og da fortalte du at du har eget hus i 3 etasjer midt i sentrum av København, og 4-5 sykler i garasjer, og til og med en Tesla. Så det går an å leve godt av å tegne grønne hus. Ja, det var litt stygg der. Men du... Teslaen er profilering. Ja. Den kører jo veldig, veldig litt, for man cykler jo. Ja, så den er litt meningsløs, faktisk. Ja, hørte dere det? 80%, det er jo utrolig bra. 80% av omsetningen altså, går på bygg da, som overoppfyller forskriftskravet. Men jeg har hørt om et belgisk kontor faktisk som sier nei til å tegne alt annet enn passivhus, eller bedre. Har du planer om å stille enda større krav til oppdragsgiverne dine? Nej, vi har faktisk diskuteret det. Man kan sige, altså uanset hvilken ambition en bygherre kommer med, så vil vi altid presse og trykke på, at de burde gå længere. Ja. Men man kan sige, at vi har sådan en politik, at hvis vi kan flytte dem lidt, så er det kanskje bedre end at sige nej. Mm. Ja. Men det er jo ikke altid, det lykkes. Og nogle gange så lykkes det måske i projekteringen, men når vi så får prisen, så kan det godt være, det falder af igen. Så derfor siger vi jo ikke nej, fordi vi tror på det. Så når først det er projekteret, så kan vi jo ikke sige nej.